Ja, smukt ser der ud her på landet. En tur til Nordsjælland. Vi står på en fin skrænt. Jesper styrtede før, prøver nu at få startet sin maskine igen. Vi ser, om hans slidte T63 kan finde greb i et nyt forsøg her. Masser af hestekræfter, men ikke nogen friktion.